continue, fordi prøv at se, hvad Bobbler er. Det er jo. Er de lidt anderledes, de var? Jo, de gør så. De laver sådan nogle tricks der. Tak, Bobbler. Det ser lidt mystisk ud, det der, i forhold til, hvordan jeg synes. Hvad nu? Jeg kom til at trykke continue, sagde jeg. Nå, så det er stå stille, ikke? Ja. Armene ned langs siden. Venstre hånd lidt ud. Hold den der. Lidt længere ned, så. Nej, ikke med kroppen, men med hånden. Ja. Jeg kan bare se, at du stod i baggrunden, og den stadig rød på dig. Ja, det er det. Hvis du ved at gøre noget forkert i, så gør man bare sådan her. Prøv at se. Så Tobi, så Max, så bare stille dig frem.